Så sker det lige om lidt, hvor vi sejler under det fantastiske fænomen, bedre kendt som Storebæltsbroen. Og vi er lidt i tvivl, om vi overhovedet kan komme under. Det gik lige. Det går vist lige. Og vi kom hele skinnet igennem. Nu får vi se, om vi får skorstenen med os. Eller vi efterlader den i bælgen. Det er spændende. Alle er oppe på dækket til Bridge Party. Og skorstenen kom også igennem. Så kan vi gå på i seng.